Velkommen til dagens inspiration. Jeg har valgt i dag at kigge lidt på salme nummer 4. Der står nogle meget beskrivende ord. Der står sådan her i det 8. og 9. vers i salme 4. Du har givet mig større glæde i hjertet, end man har, når der er rigdom af korn og vin. I fred kan jeg lægge mig og sove, for kun du, Herre, lader mig bo i tryghed. Det specielle ved den her salme, det er, at den er skrevet af David. Og David, som jeg vil betragte det, havde sikkert masser af rigdom, ting han kunne bruge til at fornøje sig selv. Men når jeg læser om David, så ser jeg, at David, han ser nogle værdier, som er langt større, end når rigdommen er der. Han ser noget, som er langt større, end når at du har glæder af materielle ting, eller arbejdsmæssigt, eller hvad der måtte være. Der er noget, som er større end alt, hvad denne her verden kan give dig. Han taler om en glæde, der ligger dybt nede i hjertet. Og denne her glæde, den overvinder frygten, når der ikke er penge. Den overvinder frygten, når der er sygdom. Den overvinder frygten, når ting ikke lykkes for en. Fordi at den glæde, den er dybere end det. Det vil sige, at jeg får ikke en glæde af, at nogle ting lykkes for mig. Jeg kan blive glad, når det gør det. Men det er jo ikke det, der er, det er ikke det, der er fundamentet i mig. Når jeg ser på min familie, så er Gud taknemmelig for, at Gud har velsignet mig med en fantastisk hustru, nogle fantastiske børn, nogle fantastiske børnebørn. Og alt det, det er en gave, Gud har givet mig, og som jeg glædes over. Jeg takker Gud for det hjem, jeg har fået at bo i. Jeg takker Gud for det arbejde, jeg får lov til at være en del af. Og det er så meget af det, som jeg kan glædes over. Men det, jeg har brug for som fundament i mit liv, er langt større end det. Og det ligger langt dybere end det. Og det er den glæde, som kun Gud kan give. Fordi hvis alt det andet ikke var der, hvad vil der så fylde i mit hjerte? Hvis glæden over livet, over familien ikke var der, hvad vil der så være i mit hjerte? Og det, som jeg bare har lyst til at opmuntre til den her dag, det er at finde din glæde i Gud. Og jeg har lagt mærke til, både i mine egne andagter, også i mine kollegers andagter, noget af det, der fylder i os i øjeblikket, det er den her personlige relation med Gud. At komme ind og få fællesskab med ham, og mærke den glæde, han giver. Fordi når du oplever den glæde, han giver, så vil du også kunne opleve, at den overstiger alt, hvad der hedder af materielle goder. Alt, hvad den her verden kan give dig, der overstiger Guds glæde alt. Så min opmuntring til dig i dag, det er at finde din glæde i ham. Jeg læser verset en gang til. Du har givet mig større glæde i hjertet, end man har, når der er rigdom af korn og vin. I fred kan jeg lægge mig og sove, for kun du, Herre, lader mig bo i tryghed. Gud velsigne dig.